Hej og velkommen til den her video. Jeg var i København i går og få hentet min nye sadel. Og der var vi lige i Høgs, og jeg vil lige vise jer, hvad jeg har købt der. Den første ting, jeg købte, var den her olie til hesten. Det er sådan noget omega 3 og 6. Og de er bare virkelig gode til hestenes krop. Så det er jeg rigtig glad for, at jeg fik købt. Den kostede kun 85 kroner, så det er lige til at overskue. Så købte jeg nogle sukkerfri hestebolsjer med gulerød smag. Og det er nogle af de smag, de mest elsker. Så det skulle de selvfølgelig også have. Derudover fik jeg det her flotte regndækken i 1,5 til flagre. Det er i skrigende pink, og jeg elsker det. Og der var en hals med til dækket, så hun kommer i hvert fald ikke til at fryse lige forløbig. Og nu til det mest vigtige. Min sadel. Jeg har købt en brugt Kentaur Itaka AP med udvendige puder, knæpuder. Og jeg henter den lige. Okay, jeg tager lige det her af den, så I kan se, hvordan den ser ud. Er den ikke fin? Jeg glæder mig helt meget til at prøve den. Jeg skal faktisk ud og ride Spot nu. Han er ikke blevet reddet i et par dage, så han er sikkert mega frisk. Så jeg håber virkelig, at han kan passe den. Jeg har virkelig, virkelig længe efter sådan en her sadel. Så nu er jeg så glad for, at jeg endelig har fundet en, som der passer mine ønsker. Så den skal jeg have med nu. Jeg har også været så heldig at blive en af de første sponsorer på Happyboxen fra Happy Horse. Og der har jeg simpelthen fået sådan et fint sæt. Jeg har fået det her underlag fra Katago i sådan navy blå-agtigt. Det er virkelig en fin farve. Jeg elsker seriøst den farve, og farven den er også bare så lækker, og især til spot, ikke? Og dertil har jeg så fået en hud. Nu skal jeg lige prøve. En hud. Og det er bare et virkelig fint sæt. Men jeg tænker, at vi skal gå ud og prøve den der sadel med spot. Jeg er kommet i stallen og har fundet tingene frem. Det er min mors stigeramme og bøjler her og gjord. Det er virkelig blæst op bare på sådan en halv time. Så jeg tænker, jeg skynder mig lige ud og henter spotte med det samme. Banen ser egentlig rigtig fin ud. Der er ikke så meget sådan fugtig på den. Den er selvfølgelig lidt tung, men det går nok. Hej, buddy man! Jeg blev lige blæst lidt væk her. Åh, det er hårdt. Det er hårdt. Jeg har lige lagt sadlen på spot, og wow. Den ligger bare helt perfekt. Prøv at se. Hvem jeg sidder på. Wow, det føles mærkeligt. Ej, han er faktisk virkelig fin. Han går allerede meget mere fremad, altså, end da jeg havde en anden sadel. Han går også meget mere ned med hovedet. Så jeg håber, at han er sød i dag. Vi skal ikke ride så meget, når det er en helt ny sadel. Så er det der. Den ligger så fint på ham, synes jeg. Den er virkelig lækker at ride i. Så I får lige fået set nogle klip. Og så bagefter skal jeg ind og sadle for det af, og vi tager hesten ind, fordi at det er mega lunde værd. Så står jeg bare her. I bedste venner. Hvor blev du af? Hej.
har altså nogle antennehorn. Hvad er det? Lige her, der har han nogle horn. Der. Det kan I se dem der. Nu har du reddet en antenne med det. Nå, jeg sidder lige der. Der. Ja, yeah. I can see it. Og prøv at lade ham slikke på dig. Han er ret glad for at slikke på folk. Nej, hvor cute. I tager lyder mig. Så var helt din hånd ind i munden. Yummy! Det er Alvi. Bare der fået bare lige dækken på. Det er Alvi. Det er sikkert bange på. Ej, hvor nuttet egentlig. Vi er i gang med at hente hesten i, fordi de skal ind. Fordi det er virkelig klamt vejr. Der kommer Flause. Børte har fået magnetdækken og back on track på at stå lige og spise noget frem. Og Stine har taget strik og magen. Og Flaura har også fået back on track på og spiser også frem. Og så lidt frem igen. Ja.